Hej og velkommen til den her video. I dag vil jeg vise mine Pokémon-kort. Vi starter på første side. Vi har, som I nok kan se, så står der så har vi og vi går videre til den næste side. Det jeg godt kan lide ved mine Pokémon-kort, det er, at jeg har gode og sådan. Og det er der mange Pokémon-klasser, der har. Ja. Det er ikke alle mine Pokémon-kort, jeg viser i dag. Jeg viser kun dem her i min mappe. I kan se, så er der gamle EX'er. Hvis der så sådan her, så hvis I ser lige her, står der EX lige på. Nå, man kan ikke se det, hvad jeg er, men ja. Så det gamle EX, så er der her. Og så er der her. Jeg ved godt, jeg har sådan lidt gode kort. Og lidt, ja, jeg har rigtig ret gode kort. Men det er bare det her. Der er det rigtig godt. Fordi at det er også rigtig godt at have Livwhopper. Ja. Men på sidste side, der glæder jeg mig til at vise jer noget. Ja, så der er ikke så meget ved de her kort. Det er bare nogle kort med den her specielle. Ja. Så den her er også sådan speciel, fordi den skal have 300. Dem her, de er ikke sådan specielle. Det er der noget, jeg ikke. Stadig. Så går vi her. Arceus. Ja, Arceus er en rimelig god Pokémon. Så har vi Stickworm her, som I nok kan se. Så har vi, jeg kan ikke huske navnet på den, men vi har Palkia her. Så har vi kæmpekortet Charizard. Så har vi, jeg kan heller ikke huske, hvad den hedder. Og ja, jeg har 2 af dem her. Og så har vi her Kyurem. Og den kan jeg heller ikke huske, hvad hedder. Og så, som I nok ved, på forsiden, plus og minus. Ja, de er rimelig gode. Det ved jeg godt. Men nu går vi. Skal jeg vise jer noget? Så ja, jeg har rimelig mange kort. Og også Pokémon-figurer. Ja, jeg er også en rimelig stor fan. Men jeg skal lige vise jer noget. Bum. Boom. Palkia. Han er speciel, fordi han er en god Pokémon. Meget, meget god. Men hans bror er en Jolgear. Så har vi, ja, minus her og plus her. Ja. Så har vi en som en af mine bedste venner, mit navn Mikkel N. Og det er, ja. Ja. Jeg tror godt, at I ved, hvilken en det er. Alle sammen. Fordi den er ret kendt, at I ved det. Ja. Så det var sådan den video for i dag. Hej.